Og action. Og god morgen og god søndag. Jeg ved ikke, man kan sige god morgen. Det er i hvert fald god morgen for mig. Jeg er stået op nu. God morgen, klokken 10:15. Det er søndag den 29. Dagen for lønningsdag. Det sidste søndag er i år her. Jeg har ikke sat mit vækkeur til. Fordi jeg har kørt rigtig meget med mit spil, rigtig mange uger, så jeg trænger lige nogle dage, hvor jeg bare sover, hvor jeg ikke bare vælter søvndrukken op klokken 9 og begynder at spille computer. Nu vil jeg tage mig et glas saftevand. Jeg har ikke nogen planer for i dag. Igen, end jeg vil spille 3,5 time computer på engelsk, så vil jeg uploade det også. Klokken er ved at være 11:30. Jeg burde måske gå en tur, burde jeg, men nu, det er ikke det, jeg har lyst til lige nu. Jeg tror bare, jeg vil optage den her video her. Så vil jeg gå i gang med at spille computer. Yes, skål. Det er det, vi gør, tror jeg. Yes, men ellers burde jeg gå ud og gå en lang tur nu. Så det er, når jeg er færdig med at spille computer, så er jo klokken 3, så er der ved at være mørkt. Men man kan også gå en tur af mørkt, det må kan man så gøre. Så må man gå på tur klokken 4-5 i eftermiddag. Sådan vil det jo være lang tid, at der er mørkt tidligt. Men nu er det blevet søndag, og i morgen er det lønningsdag. Jeg skal ikke noget i morgen. Jeg har kun 900 kroner tilbage til næste måned. Plus mine YouTube-penge, så der vil jeg selvfølgelig rigtig gerne have skulle komme. De er jo blevet overført før jul, men de er ikke kommet nu, så de kommer nok først på mandag. Det er også lige meget, om de så slet ikke kommer, så må jeg jo tage lidt penge på min kæske dit. Men jeg har lavet budget, så venter jeg bare på, at det bliver anden, og det skal blive den anden 2. januar, så min regninger bliver betalt. Yes, bare sådan en lille video, fordi jeg vil bare sådan videre nu. Nu er jeg op. Klokken er 20:11. Kan I have en god søndag også? Yes. God søndag. Yes, jeg vil bare spille computer lige om lidt. Yes, cut.